Hej, jeg vil gerne snakke om lys og spejling. Vi starter med hvordan vi finder indfaldsvinkel og derfra spejlingsvinkel og brydningsvinkel. Og vi kan se, at den øverste stil er luft, og så den nedenunder er vand. Det kommer til at ske, at laseren rammer vands overflade og reflekterer igen ved luften. Det vil sige her, så den reflekterer igen. Så hvis vi kigger på indfaldsvinkel, for eksempel 30 grader, så vi kan godt se, at indfaldsvinkel er den her, som er stået på 30 grader, og så brydningsvinkel er her, som er cirka 24 stykker, og spejlvinkel er også 30 grader. Vi kan godt sætte indfaldsvinkelen ved 50 eller 60. Så vi kan godt se, at indfaldsvinkel er på 60, og spejlingsvinkel er også på 60. Og så brydningsvinkel er cirka 40 eller sådan. Så vi kan godt se, at indfaldsvinkel er lige med spejlingsvinkel. Så lad os se på brydningsloven. Det vil sige, at sinus indfaldsvinkel divideret med sinus brydningsvinkel er lige med n, som har stået her. Eller vi kan sige, at indfaldsvinkel er 60 og brydningsvinkel er 40. Så vi dividerer sinus 60 divideret med sinus 40, og det giver 1,33. Så går jeg videre til den anden del, og for jeg gør det, jeg skifter over til glas, og så den nederste til luft. Nu kan vi se, at jeg er allerede ved grænsen. Her dividerer jeg vel indfaldsvinkel med spejlvinkel, det vil sige, at sinus 60 divideret med sinus 60, og så det giver 1, som er n af 1. Så jeg vil vise grænsevinkel, den ligger cirka på 41 grader. Som vi kan se her, det er grænsevinkel, som når det kommer på 41 grader, så vi kan finde grænsevinkel her. Og det kan ske, når lyset der går fra et element, hvor det bevæger sig lidt langsommere mod et element, der bevæger sig hurtigere. Og i det her tilfælde er glas en langsommere element for lysstråletransport. Så den tredje del er princippet bag et lysledningskabel. Der er jo, at man fanger den kritiske vinkel, og når man skylder lyset ind i kabelen, så der kommer nulrulling, og reflekterer igen. Så det var min kort forklaring i model 3. Tak.